Vi mænd, vi kigger, ikke? Vi kigger efter damer, vi kigger efter biler og efter motorcykler og efter nogle flere damer. Men vi kan ikke lide at kigge derned. Det bryder vi os ikke om. Men hvis du nu går og har ondt i maven, og du kigger derned, og lorten ser anderledes ud, end den plejer, så er der måske noget galt, og det skal du tage alvorligt. Ikke? Kig derned. Tarmkræfter opdages i tide kan helbredes. Hold øje med.